Nej, nej. Men Rasmus, det kan man jo lave. Jeg synes, nu går du i detaljer. Detaljer, Rasmus. Hvad? Det der... Hej, Rasmus. Hej, Tobias. Du har fundet sager frem. Det har jeg. Og det er simpelthen sådan en gængs byggeplads-ting. Fordi når nu, at alle fitnesscentrene de er lukket ned, så er det vigtigt, at man kan holde kroppen i gang. Og når man bliver struktør ligesom mig, og gerne vil have store muskler ligesom mig, så er det vigtigt, at man kommer i gang med at få brugt sin krop. Så derfor så har vi sådan en her. Så kan man lige huske, løft ned her, og så bakker man bare. Slæver du baglæns. Det er fuldstændig ligesom, hvis man går til crossfit. Så slæver man. Bum! Ikke godt? Det er fuldstændig sådan nogle ting, man kommer til at lave, når man er struktør. Fordi så får man bare store, stærke muskler. Det her, det går lige i lårbasseren. Det er virkelig, virkelig guf for lårbasseren. Så alt det der, det kommer du bare til at arbejde med, når man bliver struktør. Så derfor så skal folk simpelthen lige ind og opleve det, fordi så kan man holde sin krop i gang, og så er fitnesscenteret lukket. Lige igen et spørgsmål. Det er sjældent på de byggepladser, jeg har været på, hvor jeg ser sådan en henstrømgems af en anden ordning. Det er da ikke noget, der sådan er ude på byggepladsen, Tobias. Nej, nej. Men Rasmus, det kan man jo lave. Jeg synes, nu går du i detaljer. Detaljer, Rasmus. Hvad? Det, der ligesom er hovedfokus med det her, det er jo bare, at folk, de skal komme ind og vælge at blive struktør. Ja, så hold sig i form, mens der er lukket ned. Ja, selvfølgelig! Du er så dum! Nå, okay. Ja, men man kan selvfølgelig bygge den selv, hvis man vil det rigtigt nok.